Hvad så, folkens? Og velkommen til denne her video. Perfekt! Så aftalt. Okay. Det var så meget aftalt, det der. Ja, jeg var slet ikke bare lidt tavs for at bare sådan, please, sig nu video, sig nu video. Hej, hvad med du? Hvad vil du? Ja, vil jeg gerne være med. Jeg tror, han er team. Gustav. Kom her. Hvem er han? Det er godt at tage med i video. Jeg ved ikke, hvem han er. Heller ikke mig. Skal jeg bare gøre det? Men vi kan ikke slå ham ihjel. Der kommer hjerter over. Prøv at tjekke. Prøv at se. Jeg ser, der er hjerter over ham. Ligesom dig. Men der er ikke hjerter over ham her. Hvorfor kan jeg ikke? Du ved godt, jeg ikke kan høre dig, ikke? Bare tage med i videoen, okay? Okay. Tak op. Jamen, jeg skal godt være med i vores video. Ja, og hvad er det så, du hedder? Jeg har med. Fedt. Jamen, fedt, Ja, wow, der er din kub. Ja, min mega awesome kuppel. Fire! Dreng, lad os gå ned i bunden, så kan vi team lidt dernede. Jeg bag dig. Lol, jeg slår hende ned fra en stige. Hvorfor kan vi ikke dræbe ham? Jeg slår han så lige ned. Vi kan dræbe ham, oh my god. Der kommer jeg derovre der. Bare lige hold mig. Fuck, er det irriterende ham der. Jeg fik... Nej! Ja, bliv derned. Jeg skulle seriøst bare gå ned og bruge det der. Prøv at tjekke, det her, det er det, den kan. Nej, der er 9 sekunder til, jeg kan bruge den igen. Prøv at tjekke. Det Nej. er det. Jeg faldt ned. Yeah! Ja, og så, 1 sekund. Jeg er oppe. Og jeg fik en, fordi han faldt i lava, selvom jeg var død. Altså, jeg faldt også i lava, men jeg overlevede, fordi jeg brugte min kuppel. Du var held. Held? Ej, jeg er jo glad, hvor godt det her kit er. Sådan. Nu kan du høre mig om, så var han overlevet. Clean up. Okay, Ja, jeg men fik. ja, jeg røv til PvP, og de andre, de er Proof. røv. Michael Becker! Ja, nej. Wow, jeg mangler det meget ekstra. Problemet er bare, at der er en lille cooldown på det der, den der stone brick. Det går herinde. Ja, næsten. Seriøst, jeg har brug for supper, og jeg mangler så kraftigt supper. Supper. Hvordan kan han få mig, når han var død? Kom her. Nej, jeg fik ham ikke i lava. Okay, fix. Batter! Nej, Okay, der. det var nøje. Jeg skal også lige have nogle kills, og ikke bare prøve at fjolle rundt. Jeg tror ikke, det er så sjovt at se på sådan noget. Lad mig lige mig få det, så får jeg en combo. Eller så får jeg en sindssyg... Nej! Knud i team, var der en, der skrev. Hvorfor ham? Hvad sker der for dig, Mikkel? Jeg skriver bare, det vi filmer, altså bare det der med... Selvfølgelig i beskrivelsen, det er der altid. Ja, og vi er alle sammen enige om, Lukas lægger den op. Fordi jeg overgår ikke. Jeg orker det heller ikke. Hvorfor skal jeg så gøre det? Jamen, jeg overgår ikke at skrive beskrivelsen. Jeg har skrevet beskrivelsen alle de andre gange. Nu er det din tur. Hvad? Ja. Er det mig, der har fortalt dig, hvad det er, der skal stå i beskrivelsen? Du Du sagde, hvad der skulle stå. den der beskrivelse, jo. Ja, du sagde, hvad der skulle stå om os. Vi er 2 drenge, der kan lide at spille. Og jeg håber, du vil se med. Og jeg hedder Lukas, og jeg er homo. Nej, det er jeg ikke. Det var Mikkel! cirka det, der stod. Nej, det gjorde jeg. Det var virkelig tæt på. Sig noget, det der lige sagde, som ikke stod der. Wow, ham der, Kan du ikke nævne noget? Se, hvad sagde jeg? Alle de ting, jeg lige nævnte, stod der. Jeg skal nok tage ham, hvis du... Ja, sådan der. Ja. Sådan der. Nu skal vi bare lige have slået ham ud over. Jeg fik killet. Okay, nu går...
Yes! Nej, hvor er du nede, Lukas? Selvfølgelig er hvor det. Ja, bagfra! Så har du fortalt vores navn til ham? Vores navn til hvad? Til Emil? Siden vi kender hans navn, tror jeg, Jamen, vi han skrev hans navn i starten jo. Nå, ja, selvfølgelig, men siden vi skyper med ham, så tror jeg også godt, vi kender ham. Hihi, skulle bare lige have en Spoiler lille. alert. Fuck! Mikkel, det er ikke, fordi det er første gang, vi skyper, vel? Ja, fik ham. Bagfra. Ja, tak for, at I sagde det. Jeg får en killstreak på 4, hvis jeg... Jeg har killstreak på 4. Jeg kan ikke se, hvad jeg har den på. Nå, jeg talte den bare. For det sidste kill, der var den 3. Stod noget i chatten med Knud. Har der stået noget med mig? Der stod 3. Jeg kan se en deroppe, der er en deroppe. Jo, jeg har fået... Wow, der er lige en, der har en killstreak på 20. Kom on! Yes, jeg fik Jeg tror, jeg vil komme op på 5 killstreak, hvis jeg... Hvorfor er vi så nederen? Der er nogen, der har 20 i killstreak. What? What? Det, Mikkel. Han hacker ham der. Nej, nej. Luk. Oh, fuck. Nej. Jeg glæder mig til, at jeg har 450. Hvorfor? Jeg kan ikke købe kit. Ja, hvilket kit vil du købe? Det er som du får. Altså det der med stenen? Hvad er der, Mikkel? Ja, det er med sten. Nå, jeg ville bare ønske, du havde en pile, den one-shottet. Ja, lol. Hvorfor står det? Hvad? Hack. Mikkel, på kig. Jeg booster. Jamen, der er nemlig ikke noget end ham, der står deroppe. Er det dig? Ja, det er os. Okay, Der kommer en. Jeg kom! Ja! Jeg havde fortjent det der kill, fordi det var mig, der... Mikkel. Shit. Jeg har fortjent det her kill. Sådan der. Nej. Mikkel, du er klam. dreng, det var ikke engang... Altså, ingen af jer har fortjent de kills, I laver. Det er kun mig, der har Hvor mange kills har du da? flere end dig. Hvorfor sig, hvor mange du Jeg har? har 154. Hvad med dig? Jeg har flere end dig. Jeg har 209. Jeg har 175. Okay, det er sgu også bare tredje gang, jeg spiller herinde. Og sidste gang, det var der, hvor bunden her, derovre, det var ikke sne, det var quartz. Og det er cirka et halvt år siden. Hvad er det dejligt? Kom, vi tager lige dem der nederen her. Okay, jeg skyder efter hende, eller... Nej, jeg kan bare stoppe hende herovre på vejen. Jeg fik fra mig. Ja, jeg tager ham her, ACP. Han er rigtig Jeg troede, det var jer, det her. Han er mega nederen, han er mega ulækker. Dreng, jeg troede, det var jer to, der løb efter en anden person. Nej. Hvor er I? Yes. Ja, det er I også, men... Og ja, Undskyld. du mener Mikkel? Måske. Men i et hold, I er tingene sammen. Nej, kildstealer! Okay, jeg har lige spottet en hacker. Hvem? Og så hvis jeg klikker så hurtigt, at jeg får folk op af væggen. Altså, så de bare står op af væggen. For det første er en killstealer, for det andet er en hacker. Nej, måske er han ikke hacker. Det er... LHB! Hvad hedder hackeren så? Et eller andet fred. What the fuck? Det er masser af gange. Ja, det underlige er bare, at det der med, han slog mig med hovedet, hvor han kigger direkte ned. Og slog jeg ham, og han fik intet knockback af det. Yes. Genialt. Jeg glæder mig til 150 kroner. Ej, hvor er det videre, ham der ES, han der skruer P. Han har fået ham. Nej!
Hvorfor Mikkel? Hvor Han mange? stod bare oppe i midten. Han stod lige der. Ham der ICP. Han er mega nederen, han her. Han bruger også sin fishing rod. Han er så nederen! Noob. Okay. Wow. Hvorfor går I bare ikke ned i hullet og kæmper ligesom alle os andre? Det gør jeg også. Jeg får hunden nu. Ah. Ja. Dø! Sådan. Yes! Nej! Det var mig, der Hvad er fik det, ham. Dude, flyt dig! Jeg er pile! Sådan der! Bader! Okay. Bag dig! Du er bare hoppet direkte ned. Ja, jeg fik killet, så jeg er tilfreds. Om 4 sekunder får jeg hunden. Hvorfor fuck hos mig, så står der kills, death, coins, og så står der XP, Gjorde det også med mig? EXP. Få ham herned, jeg tager ham. Nej, så får du killet. Bag dig! Det skulle da også mening. Ej, hvor er det da ulækkert. Nu har jeg hunden. Fuck, de er hurtige! Seriøst, hun ikke, de er så dårlige. Ja, Det kommer over det her, det er ondt. Nej, hvor er ham her. du kommer bare bagfra som en kedelig nederen kædestiler. Det er det også. Ja, du er. Ham Ja, er jeg det. ramte ham. Og måske kan jeg ramme ham igen. Jeg tager ham. Det var 3 ved 1. Hvorfor er ham her så ulækker? 58 XP til næste. Han er ulækker, ham der Jeg ACP. skal bruge 58 XP til næste rank. 58. Hvor kan jeg se, hvad jeg skal bruge til næste rank? Så allernederst i dit scoreboard. Nå, jeg skal bruge... Enten er det 100... Nej, 210, eller så er det 198. Mikkel, gå væk, det er mit kill. Jeg er ikke se... Dreng, jeg er bu, jeg vil have kill. Ja, jeg ramte ham. Okay, det her, det er hack. Back. What? Ham der er en hacker, han er speedhacker. Okay, også ham. What the fuck? Der er mange hacker herinde. Jeg kan slet ikke få ham. Okay, de ryger bare frem og tilbage i tiden, fordi de... Ja. Endelig fik jeg ham. Kom ned til en hacker. Ja. I call hack. Der er fandme mange hacker sådan, og jeg ved, at jeg kan vise det her til en af mine venner, der er admin herinde eller et andet, jeg ved ikke. Kig. Helper. Jeg kan ikke huske, hvad personen er. Jeg tager det bare, det skal. Jeg vil have den ene. Jeg vil have den, der ikke dør. Mikkel, løb den af mig. Okay. Damn, that speed though. Hvem? En anden person, jeg ved ikke, hvad han hedder. Han er deadly. Hack. Bang! Nej! Så hvis jeg havde slået den der person ned. Det kunne være vildt. Han derovre, han der også. Mikkel, det er mit kill, din ost. Ost? Ad, hvor er du Det er ulækker. din hund! Jeg mangler den 50 XP for næste rank. Ja, Mikkel, det er fordi, du fucking cleaner bare helvede. Mikkel, det er rimelig svært nogle gange. Shit også. Det er nogle gange... Okay, det der så jeg også. Der var en der røg ud over på grund af... Ja, jeg gætter på, at jeg nakkede med den der hulk. Og så gik de bare tilbage igen i tiden. Jeg røg ned i lava, hvor kan du... Grineren. Nå, se jer! Nej! Ej, fuck, jeg ville gerne kunne bruge et andet fucking x-ray eller sådan noget, så jeg vidste hvor... Ja! Lukas! Ja. Vi skal til at have en videoen, for det er kun et halvt minut tilbage af den. Okay, vi ses på alle sammen. Dem, der gad sig med. Vi ses. Jeg håber ikke, jeg dør. Hey!